øvelser. Jeg har de udsendtes trang til utopier. Grænseløs indtrængen, min sæd smelter sig ned i sneen. Det er tidlig sommer nu, eller sommer nu. Vi sejlede væk fra øerne i glasfiberbåde og løsrev os fra love og samfund. Jeg sidder på en ny ø i et andet land, i et samfund, der er ved at gå under. Vi går ture i de kommende bølger. Det er en øvelse i at opgive et hvert krav til skriften, at gøre den fri af sine forudsætninger, som et lukket system, en biosfære, vi kan opretholde livet i, mens byerne smelter i den gamle verden. Første øvelse, ankomst. Vi sejlede ind til bunden af 3. fjord i den gule jolle. Det var en længere tur, den længste jeg havde været på. Vi var sejlet væk fra byerne og lagde til ved højvandet. Senere ville båden hvile på tang og glatte sten. Vi tømte den. Min far rakte mig den bagage, jeg kunne bære. Riflerne i en sammenklappelig kano. Kunne jeg bære den? Den mindste rygsæk teltet. Min plan er at skrive om den samme begivenhed hver dag i et ubestemt tidsrum. At gøre den del til en øvelse. At frigøre erindringen fra den omverden, det landskab, den udsprang af, og føre den med ind i et lukket system, som er skriftens, øvelsens. Jeg har købt en mekanisk skrivemaskine fra midten af forrige århundrede og er uafhængig af strøm, så jeg kan gennemføre øvelsen, uanset om der kommer strømsvigt eller nye katastrofer.